detektiv i provinsen, og næste afsnit viser vi på næste mandag. Langt fra København ligger udkants Danmark. Et sted, folk flygter fra. Et sted, som politiet har opgivet for lang tid siden. Første dør til højre ned, der går du ned, ja. Og der bliver det spændende. Så er ikke flere kommentarer til det. Det er beregnet på, at nogen skal høre det. Men jeg er overbevist om, at der i den danske provins gemmer sig meget mere under overfladen, end man lige skulle tro. 24 gamle gæster og sådan noget, der kom dagligt, som der er døde i den periode, jeg har været. Altså, vi er jo mennesker, vi har været over at være her. Derfor er jeg taget til den lille by Gedser for at åbne et detektivbureau. Ved du, hvem der ejer den butik? Nej. Jeg vil åbne et detektivbureau derinde. Hvad? Jeg vil åbne et detektivbureau derinde. Jo. Og så har jeg brug for et lokale. Der har været bager engang, men den lukkede så. Jeg synes også lidt, bygningen her, den ligner lidt sådan noget fra en amerikansk film. Ja, det gør det faktisk. Jo, det var min første tanke også, da jeg så det her. Jeg er fra København, og provinsen er ukendt land for mig. Og Gedser havde jeg aldrig været i før. Det er spændende at se, om jeg får nogle gode sager. Også fordi det er Gedser. Der er jo ikke længere noget politi her. Nej. Der er jo ikke nogen, som de offentlige instanser er lidt væk, ikke? Det er lige, som jeg har drømt om, det skulle være. Nej, jeg åbner i morgen. Alt koncentrerer sig om Skolegade i dag. Man kan klare uden flæs, ja. Hvorfor I til detektivbureau og så I Gedser? Jeg har jo ikke klart en overbevisning om, at der sker spændende ting overalt. Det tror du, det er nemmere hernede i udkants Danmark end inde i storbyerne? Jeg ved ikke, om jeg tror, det er nemmere, men jeg tror, det er mere spændende. Mange steder gemmer der sig også ting under overfladen. Jeg tror på, at jeg ret hurtigt vil komme ind i nogle sager og nogle problematikker på et meget højere niveau. Altså, det kunne sagtens være nogle større myndigheder, etater, hvad kan man sige? Ja, alle mulige mennesker, der kan slippe af sted med at gøre ting, som de kan gøre hernede, fordi at her er der ikke nogen, der lægger mærke til det. Her er der ikke nogen, der holder øje med, hvad der foregår. Der bor 900 mennesker i Gedser, der engang har haft over 30 butikker. I dag er der ikke meget andet end dagligbrugs og en urmager tilbage. Jeg kunne godt tænke mig... Du skal sidde derinde, jo. Ja. Hvis vi kunne lave en jingle. Og jeg lavede en tekst her. Det er med på. Der er åbnet et detektivbureau i Gedser. Eller jeg skal sige det sådan lidt mere. Ja, det er med på. Ja. Der er åbnet et detektivbureau i Gedser. Gud, hvor er det, at du skulle have lidt rumklang på, jo. Det skal jo også lyde sådan imødekommende på en eller anden måde. Ja, okay. Værsgo. Der er åbnet et detektivbureau i Gedser. Har du brug for hjælp, eller kender du til en uopklaret sag, du gerne vil have løst, så kom ned til Skolevej 4 i det gamle bageri. Jeg giver en kop kaffe, og vil gøre alt, hvad jeg kan for at løse din sag. Intet er for småt, intet er for stort. Bare rolig, jeg får det gjort.
Har du brug for hjælp, eller kender du til en uopklaret sag, du gerne vil have? Jeg kan ikke komme kaffe, og gøre alt, hvad jeg kan. Så længe radiosignalet var så dårligt, fik jeg ikke mange nye sager. Det gik op for mig, at antennerne i Gedser var unormalt høje. Når jeg går rundt her i byen og kigger på antennerne, så er de alle sammen meget høje. Det er simpelthen modtagerforholdet, der gør det. Ja. Så det kommer højere op. Ja, fordi jeg skulle... Min egen antenne blev flyttet til for 11 år siden. Vi kunne simpelthen ikke høre række. Det knæste bræst. Og... Ja, det er dem, du var dem, vi ikke måtte tale om. Dem, I ikke måtte tale om? Fandtes der radiosignaler, som gæsterborgerne ikke måtte tale om? Det er simpelthen her, du sidder. Så har jeg sådan en... Det er en sender og modtager. Ah. Jeg var radiotelegrafist, og så var jeg ansat inden for forsvaret. Der var jeg så beskæftiget indtil 1992, hvor stationen lukkede på grund af, at fjenderne de forsvandt jo. Når du sådan scanner her, står du så nogensinde på noget sådan, hvad kan man sige, mystiske signaler eller sådan noget, der du undrer dig? Altså, der er noget, jeg sådan genkender, som jeg har været beskæftiget med. Nogle gange så hører jeg det om aftenen. Og det er sådan lidt tilfældigt, du kommer forbi det, eller? Ja. Men de skifter selvfølgelig frekvens, og det er jo det smarte, så kan man jo ikke finde dem mere. Og jeg nu har fundet en. Det er regnet på, at nogen skal høre det. Hvad er din teori om, hvad det er? Jamen, det ved jeg ikke. Altså, det må jo være nogle meddelelser, altså kode meddelelser. Det var formentlig de radiosignaler, folk ikke måtte tale om. Men hvad betød de? Og hvorfor måtte folk ikke tale om dem? Men først og fremmest galt det om at få fat i nogle konkrete sager, jeg kunne løse for folk. Fugleobservationer og standardiserede ringmærkninger. I går talte Rune, han stod og kiggede efter edderfugle. Han var op på godt og vel 10.000. 10.000? Ja. Ja, 10.000. Hvad er det der? Det er resterne af fundamentet fra et fuglestation. Det gik desværre hen og brændte i januar. Vi har en idé om, at branden muligvis kan være påsat. Som om der er nogen, der har haft en tårn i øjet på os. Altså, nu er jeg jo ligesom i en métier, hvor jeg opklarer sager. Så jeg vil høre, skal jeg prøve sådan at kigge lidt på det og undersøge nærmere, hvad der kunne være sket? Arh, det tror jeg ikke, vi skal grave i det. Det har vi lagt bag os. Ja? Ja, nej, det tror jeg ikke. Jeg kunne godt prøve at sådan lige stikke en finger i jorden.